Jeg hedder Sten Ingvartsen, og jeg står her i Quantum Healing Center, som ligger i Rysgade i det centrale København. Og det vi har her er et center med et skalarfelt, som virker på den måde, at det stimulerer kroppen til at regenerere sig selv. Skalarfelter blev opdaget af Nikola Tesla for over 100 år siden. Og den teknik, som vi bruger her, EE System, er opfundet af en amerikansk forsker, Sandra Rose Mitold. Systemet består af 12 enheder fordelt på 4 tårne rundt omkring i rummet. Og hver enhed af de her 12 enheder består af en computerdel, som man kan se her bagved, og en tilhørende skærm. Skalarfelterne bliver frembragt af selve computerdelen. Og det der sker, det er, at hver computer udsender et elektromagnetisk, et radiosignal, og de 2 signaler for de modstående enheder, de er justeret sådan, så de har den samme frekvens, og at de er i modfase, sådan så de faktisk udslukker hinanden. Så der er ikke noget radiofelt tilbage i rummet, men til gengæld så opstår der et skalarfelt, som fordeler sig ud i hele rummet. Forudsætningen for, at de her skalarfelter opstår, er, at de her enheder er justeret meget nøjagtigt lige over for hinanden. Og det kræver faktisk avanceret laserudstyr at få det til at passe sammen. Men der er flere mekanismer i spil end skalarfelterne her fra computerdelen, for vi har også de her skærme, som man kan se har forskellige billeder, der kører hen over skærmen i bevægelsen. Og der er faktisk flere mekanismer knyttet til de her skærme. For det første, så sker der noget, man kalder fotonkollision. Det er udtryk for, at lysstrålerne kolliderer, og det frembringer faktisk også en slags skalarbølger. For det andet, så er der jo forskellige mønstre, der kører over skærmen. Og et af mønstrene kører efter en frekvens, som man kalder Schumann-frekvensen. Og det er den samme frekvens, som faktisk er jordens egen frekvens på 7,8 Hz. Og den bevirker, at kroppen kommer helt ned i en hviletilstand, som virker helende, lidt på samme måde som søvntilstanden. For det tredje, så kan man se også, at de her bevægelser, der kører over skærmene, de ændrer sig over tid. Så de går op i hastighed og ned i hastighed igen. Og den måde, de bevæger sig på, det følger en kosmisk lovmæssighed, som man kalder Fibonacci-rækken. Og endelig så er der jo mange forskellige farver, som kører over skærmene, og de er designet sådan, at de forskellige farver virker ind på kroppens energicenter. De energicenter, som vi har forskellige steder på kroppen. Så der er mange mekanismer i spil, og de bidrager alle sammen til, at rummet virker stimulerende og helende både på kroppen og på vores mentale tilstand. Og det er årsagen til, at vi har set rigtig mange markante virkninger af de her skærme og computerdele.